Velkommen til din daglige dose af økonomi. Mit navn er Thomas Clausen, og med mig har jeg som altid Christian Kjeldsen. Thomas Clausen og Christian Kjeldsen har studeret erhvervsøkonomi og handel på AU, og har siden siddet i forskellige stillinger og bestyrelser med økonomisk fokus. Parret valgte i coronanedlukningens kedsomhed at dele ud af deres ekspertise, og resultatet blev denne podcast. Velkommen, og godt at se dig igen, Kjeldsen. I lige måde, Thomas. En sand fornøjelse. Fornøjelsen er sgu på min side. Men det her, det er jo ikke en helt normal episode. Nej, det kan man egentlig ikke helt sige. Det er jo en lidt speciel dag i dag for vores gode ven, USA. Hvilken dag er det nemlig i dag? Jamen, det er den 4. juli, altså 4th of July, den nationale uafhængighedsdag i USA. Ja, og i den anledning har vi derfor valgt at lave en lidt speciel udgave i stedet for det sædvanlige program. For vi har nemlig valgt at vende vores økonomiske blik og samtale væk fra Danmark, og i stedet fokusere på store, dejlige USA. Men lige inden Atlanten, der stopper vores viden, og derfor har vi måttet søge hjælp udefra. Ja, lige præcis. Vi har derfor fået hjælp af tidligere klassekammerater, som dog valgte at læse en smule videre end os to. Bare en smule. Ja, så med os har vi Daniel Jensen, som har en Ph.D. og kan mærke i amerikansk økonomi, og Laust Uldorf med en Ph.D. og kan mærke i amerikansk samfund og økonomi. Derudover så har Daniel også siddet lidt i den danske ambassade i USA. Velkommen til jer, drenge. Mange tak. Jeg tænker egentlig, at vi skal starte benhårdt ud, og ikke få lytteren til at vente alt for meget. Så kan vi lige få et hurtigt oprids af den økonomiske situation i USA? Og det er sgu nok dig, Laust, der er bedst til det. At kigge på. USA har verdens største økonomi, og derudover så er det en af Danmarks største handelspartnere. Man kan tage udgangspunkt i OEC, The Observatory of Economic Complexity, hvor man kan se et lands eksport. I 2022 der var USA det land, som Danmark eksporterede næstmest til, lige efter Tyskland. USA det havde en eksportværdi på 13,1 milliard dollars, og 10,8% af hele Danmarks eksport kom til USA. Så man kan sige, at USA's efterspørgsel og økonomiske tilstand har derfor også meget indflydelse på deres handelspartnere. Kigger vi på konjunktursituationen i USA, så ligger USA i øjeblikket i højkonjunktur. I forhold til de samfundsøkonomiske mål, så ligger USA med en inflation på 3,4%, hvilket er ekstremt højt. Det betyder, at USA de ligger med nogle ustabile priser, og det kan skade befolkningen ved, at de for eksempel ikke kan købe ind for så meget, som de plejer, grundet de har en lavere disponibel indkomst, fordi der er sket prisstigninger. Derudover så investerer delstaterne og regeringen mere i samfundet, og vi kan se på denne graf over forbrug og investering i USA, at både offentlig og privat forbrug samt investeringer generelt er steget. Der har været nogle få udsving, men generelt er der en enorm stigning, som er et andet kendetegn på den her højkonjunktur, altså at der er fuld opsving i økonomien. Derudover så kan vi kigge på ledigheden. Lige nu så ligger USA med fuld beskæftigelse, og de har en ledighed på under 4%. Dog så har der været udsving, hvor beskæftigelsen har været op omkring de her 6-15%, men det er i disse perioder, hvor der er blevet investeret i det offentlige for at holde beskæftigelsen nede og økonomien op. Denne højkonjunktur har ført til en øget BNP, og det er derfor opstået nogle målkonflikter med den her højkonjunktur. Den høje BNP den fører til en øget produktion, som fører til et større CO2-udslip fra virksomhederne. Derudover så har det også ført til den her høje inflation og prisstigningerne. Ja, og så, jeg ved jo godt, du kan snakke i evigheder og så videre, men kan du ikke også hurtigt lige opridse gældssituationen i USA, så vi lige får den med os? Jo, i forhold til gældssituationen, så har USA en offentlig bruttogæld af procent BNP på 126,4, hvilket er ekstremt højt. Den offentlige gæld, den burde gerne ligge på omkring de her 60% af BNP, men USA er også kendt for at have den her ekstremt høje gæld. USA de har også lov til det, grundet at de er verdens største økonomi. Derudover så har de det her skatteloft, som gør det muligt for dem, at de fortsat kan optage disse lån. Og det starter faktisk helt tilbage i 1917, hvor de startede med at optage gæld, og de sagde ikke nej til nogen lån de første år, som også er en af de her key factors til, at gælden er blevet så høj. Ja. Der er faktisk blevet oprettet en hjemmeside, som hedder usdebtclock.org, som fremviser USA's gæld i rigtig tid. Her kan man følge
dag ud og dag ind og se udviklingen i den altid stigende gæld. Og vi kan for eksempel se, at i 1960, der er gælden i forhold til BNP på 53%, hvor den i 2024 ligger på 122,22%. Og USA har jo den her samlede gæld på over 34 milliarder dollars, som er ekstremt stort. Ja. Det var i hvert fald bedre end Kjeldsen, han kunne have gjort det, kunne vi godt sige. Ja. Har du noget at tilføje, Daniel? Nej, jeg synes egentlig, vi kom meget bredt omkring økonomien. Ja. Jeg synes også, det var super fornuftigt. Ja. Jamen, jeg ved ikke, Daniel, kan du så måske forklare, hvad de her økonomiske udfordringer, de gør ved USA? Ja, altså USA har jo altid været det her kæmpe store marked, og globalt set har det haft en kæmpe påvirkning på sådan økonomier rundt omkring i verden, og ligesom gjort sin indflydelse på det globale marked i form af virkning på BNP og også sådan virkning på andre landes økonomiske situationer. Og deres totale eksport udgør blandt andet også de her 1,95 trillioner dollars, som er ekstremt stort, og er også gør dem til en af de største eksportører i hele verden. Generelt set kan vi se, altså bruttonationalproduktet ligger generelt meget stabilt fra 00 til 19, og finanspolitikken bliver ført meget fint. Der er dog ikke de her finanspolitiske stabilisatoreffekter, som man vil se i Vesten i høj grad, hvor der er man mere sikrer markedskræfterne i stedet for de her stabilisatoreffekter i samfundet og økonomien. Men altså generelt er udsvingene påvirket i meget lav grad, og de har generelt sådan et loft, hvis man kan sige det, om sådan, ja. Og så for 20 og frem, der går det helt løbs for USA. Vi ser en rigtig stor stigning på BNP-vækst på 5% faktisk i midt 2021, og så et fald pludseligt efter på 4%, eller helt under 4% i BNP. Og det er altså en difference på et udsving på cirka 9%. Og så kan man også se, hvordan det førhen, altså den her difference har været på cirka 4% mellem højt og lavt i konjunkturen eller BNP. Og for at komme den amerikanske økonomi til livs, kan det være en idé at benytte sig af den sociale omfordeling, som man blandt andet ser i Europa og andre steder i verden, da det bliver helt essentielt for USA i fremtiden, at de skal omfordele deres goder. Altså, man kan blandt andet gøre det her ved at styrke fagbevægelsen, eller gøre noget helt tredje i form af, at man ikke skal gøre det sådan institutionelt, i form af, at man gør det igennem staten, men at man måske tænker mere over mod den private sektor, eller noget i den stil. Den sociale omfordeling er jo ikke den største i USA, og det bliver blandt andet symboliseret igennem deres velfærdsmodel. Og det er altså baseret på, at markedskræfterne skal spille en langt større rolle i form af at omfordele goderne og i samfundet, og at generelt, at mands omfordeling skal være baseret på markedet, og at man skal være sin egen lykkesmed. Dog er markedskræfterne ikke så store mere. Middelklassen bliver mindre og mindre, og herved bliver købekraften også mindre og mindre. Og reallønsstigningen, den er heller ikke særlig stor, og i perioden, og følger heller ikke perioden fra 06 til 22 særlig godt. Og grunden de her sådan recessioner i samfundet og økonomien, som corona og krig og så videre, og dyre varer, inflation, så bliver forbrugskvoterne lavere i middelklassen, som er den primært drevne klasse i samfundet, som skal drive økonomien, og opsparingskvoterne bliver langt større, grundet af, at man gerne vil beskytte sin økonomi mere. Og deres eksport kommer blandt andet at de her kommercielle produkter, som er meget kendte rundt omkring i verden. Hvis vi kort skal ridse op, hvad der er blevet sagt, så er det, at USA generelt har et meget stort hjemmemarked, og økonomien står over for nogle store problemer, hvor det er, at man ligesom skal prøve at stabilisere den igen.
ved hjælp af finanspolitiske metoder eller pengepolitiske metoder. Super flot. Det holder min uddannelse i hvert fald ikke til det der. Nej, Så det er da godt, vi får hjælp. Det må man nok sige. Ja. Så har vi kun et enkelt spørgsmål tilbage, efter vi lige holdt en lille tidspause. Grunden Kjeldsen, selvfølgelig. Og det sidste, det er lidt et diskussionsspørgsmål. Nu har vi jo 2 eksperter, og det er et emne, vi har diskuteret lidt før på tidligere afsnit. Og det handler om det store valg, der kommer her til november, og nærmer sig med hastige skridt. Om hvorvidt det er Biden eller Trump, der vinder valget, og hvilken effekt det har på økonomien og velfærdsstaten i USA. Nogen, der vil starte med noget, eller? Jeg ved ikke, det lyder som om, at Laust, han tripper lidt. Jo, men altså Joe Biden og Donald Trump, de har jo forskellige tilgange til offentlig politik. Det må man nok sige. Især når det kommer til økonomi og personlig økonomi. Ja. Og det er specielt også i forhold til deres fordelingspolitik. Men sådan økonomisk set, så har Biden jo foreslået at ophæve de her skattelettelser for de rige, mens Trump fremmer lavere skatter på sin kampagneside. Hvilket jeg nu mener, at Biden, han gør det præcis rigtigt. USA, de er i højkonjunktur lige nu, og de har brug for at sætte en lille dæmper på deres økonomi. Ja, det er jo blot en enkelt side af sagen. Der er jo mange ting, som vi diskuterede. Kan du lige komme lidt ind på noget af det, vi snakkede om? Jamen, det var jo blandt andet det her med, at som I var inde på før, at middelklassen bliver mindre. Det er jo blandt andet dem, der så ryger ned i den lavere klasse. Det er jo nok nogen, der vil være tilbøjelige til at stemme på Trump, da han kom til magten for et par år siden, der var han jo god til at skabe nogle nye arbejdspladser på fabrikker. Så jeg tænker måske, at de har fat i 2 forskellige ender af samfundet. Ja, så man kan sige, at hvis Trump vinder, så mener vi, at så vi får fat i den lavere ende af samfundet og få dem op i middelklassen igen. Men det er jo blot et af deres punkter. Noget andet, som Biden jo går ind for, det er jo blandt andet noget med grøn energi og skattefradrag på elbiler, som Trump jo er stik imod. Og generelt så har de jo på det, altså hver dags værdisager er de jo næsten i hver ende af spektrummet på mange af sagerne. Det kan man sige. Generelt kan vi jo også se, hvordan det første Trump gjorde, da han kom i Det Hvide Hus i sin tid, var at opsige Paris-aftalen, og Biden efter, da han kommer i Det Hvide Hus, indfører den igen. Så altså, generelt er de meget splittet omkring det globale perspektiv, både på miljø, men samtidig på international handel. Biden går meget ind for det her med, at vi skal handle sammen på international plan, og vi skal være medlem af diverse organisationer, som fremmer international handel. Ja. Mens Trumps tilgang måske er lidt mere protektionistisk, mens at Joe Bidens form for protektionisme er gennem eller de forskellige unioner og samarbejder mellem blandt andet Sydamerika og andre lande dernede. Så altså, i stedet for at Trump vil gerne reshore, altså have i egen rækker, i eget land, mens Biden måske er mere en friendshoring-mand, så at sige. Ja. Og vi kan jo egentlig kun sige, at det bliver et meget, meget interessant efterår. Det gør det i hvert fald. Og noget, vi kommer også til at diskutere på efterfølgende afsnit, og noget, vi helt sikkert kommer til at følge med, også i det private. Men egentlig så vil vi takke af for dag, tænker jeg. Ja. Og sige tak for jeres besøg og tid. Det var utroligt fornemt at få nogle lidt bedre uddannede eksperter med ind. Selvom jeg har en travl hverdag. Ja. Tak fordi vi måtte komme. Yes. Ses næste gang. Ses næste gang.